Det er sæben, det er kommet. Ja. Nej, det er den, der lukker øjnene op. Ej, der stykker ned. Ej, det er sådan, man er glad, mand. Den var nede og spise. Jeg tror, Tommy har på bilden. Og en til der noget. Det er, at du går ned og spiser i bunden der. Hvor man kan tage en af dem, ikke? Det er ikke særlig skyld der. Det er faktisk flot, den der spise et eller andet meget lille noget. Dreng, jeg håber på, at I lige kan bytte lidt over på de der film og video der. Det er helt sikkert. Jeg synes, det har jeg. Den har jeg aldrig sagt, at det kun så har jeg. Så er det ikke. Det er bare men er de altså, selvfølgelig er der risiko på vandet, når vi står derude, ikke? Men kan man se det sådan der? De kommer direkte hen imod det, kan det godt. Fordi jeg synes ikke, de er svære at se, når jeg står sådan. Hvor er den store, den der, mand. Ja, den er stor, den er rigtig stor. Det er bare stor. Det er spændende koge, den der, så skal jeg gerne have. Det vil være en trofæfisk for mig. Bare se, hvor mørk den er i forhold til de andre. Det er ryggen. Black Kingfish. Er det ikke nu, når man ser det der?